Det gennemsyrede stort set alle facetter af det tyske samfund. Goddag og velkommen til dagens episode af Tidsmaskinen. En podcast, hvor vi dykker ned i historien. I dag med antisemitisk nazipropaganda på dagsordenen, med jeres yndlingsvært Nora Helena Bindesbøl og en gæst fra Dansk Jødisk Museum. Tag godt imod ham. Det er Thomas Ebæk, og jeg er museumsinspektør her på Dansk Jødisk Museum, og jeg har en kandidat i historie og religionsvidenskab. Og til daglig så arbejder jeg mest med det, man kalder samlingerne. Okay, men hvis vi lige skal tale os varme hurtigt, hvordan startede det her had mod jøder og nazistisk propaganda egentlig? Man kan sige, at den nazistiske propaganda startede allerede før, at nazisterne var et parti, der kom til magten. Jøderne var skylden i, at tyskerne tabte 1. verdenskrig og fik skylden for 1. verdenskrig, og så jødehad, antisemitismen er uløseligt forbundet med den nazistiske grundideologi omkring racer og raceoverlegenhed. Antisemitisme, altså had mod jøder, er jo gammel. Ideen om det her folk, der slog Jesus ihjel og offrede kristne til i deres ritualer og sådan noget, var en fast del af ideen omkring jøder. Altså, så det var ikke Hitler og hans folk, der opfandt jødehad. Var der egentlig nogle specifikke former, nazisterne de tog brug af, når de skulle ud med deres propaganda? Den indtog jo former af kraft af, at altså, den blev mangefacettet. Der var jo, altså som sagt, det var radioudsendelser, film, det man kalder revyforestillinger. Altså det var almindeligt, når folk de gik i det urevyen dengang. Det var før vi havde tv og sådan noget der, så man en masse kortfilm med nyheder fra verden og sådan nogle ting. Og her i blandt havde de også deres propagandafilm. Det kom også ud i børnebøger, der var også brætspil. Hele familien kunne sidde og spille det derhjemme. Lidt a la Matador og sådan noget, bare lidt andet formål. Det var gennemsyret stort set alle facetter af det tyske samfund. Nå jamen Thomas, var der en specifik måde, som de her nazister, når de så lavede den her propaganda, de godt kunne lide at afbødle jøderne på? Man spillede på de gamle antisemitiske idéer først. Altså den her store sammensværgelse om, at jøder er ude på at overtage verdensherredømmet fra de kristne og ariske. Gamle idéer, at jøder har mange penge, og alt det her blev sammenlignet med rotter og blev umenneskeliggjort. Tror du egentlig, der var nogle tyskere, der tænkte, at propagandaen var overdrevet eller sagde fra over for den? Som nævnt, så Sophie Scholl er sådan rimelig, og hendes gruppe med hendes bror, er sådan et rimelig kendt eksempel. Der er mange eksempler i Tyskland på nogen, der modsatte sig propagandaen. Enten ved altså aktivt at gå i tysk modstandsbevægelse, altså simpelthen at begynde at dele flyveblade ud, der faktisk for eksempel fortalte, hvad der skete på Østfronten. Og der var også nogen, der begyndte at tale mod det her jødehad. Det er jo ikke havde nogen gang på jorden. Hvis vi skulle lave en lille slags perspektivering eller en lille parallel til nutiden, vil du så sige, at der var nogle virkemidler eller nogle elementer, som nazisterne tog brug af, når de lavede nazipropaganda, som vi kan genkende på f.eks. sociale medier eller i politisk sammenhæng her i dag i nutiden? Vi plejer her på stedet at sige, at hvis nazisterne havde eksisteret i dag, altså hvis det havde været i dag med de teknologier, vi har i dag, så havde de kørt benhårdt ind på sociale medier. De havde kørt benhårdt ind på at lave det, vi i dag kalder fake news. De ville jo sørge for at være på alle platforme, til alle tider og overalt. Hvor vi også kan se i USA og andre steder, hvor det her med misinformation, som vi kalder det i dag, men jo er en form for propaganda også jo. Og det synes jeg godt, man kan se i dag på nogle af de situationer, vi har. Det var alt for den her episode. Tak for at lytte med, og tak til Thomas for at deltage. Gå ind på vores hjemmeside for endnu flere fede historiepodcasts som den her. Vi ses!